Halløj med jer, og velkommen tilbage. I dag skal vi have kigget på den her Shelly Smoke Detector. Og det har jo været længe undervejs med en røgalarm fra Shelly. Så vi skal selvfølgelig lige have sammenlignet den med et par andre på markedet. Og så skal vi selvfølgelig også have tilføjet den til vores smart hjem. Og så skal vi selvfølgelig også se, om jeg kan gøre mig selv døv ved at teste den med min røgspray her. Så lad os se at komme i gang. Inden vi pakker den op, så tænker jeg lige, at vi lige kigger på priser og sådan noget her. Så jeg har lige fundet den her hos ProShop til 3,99. Og hvis man skal kigge på noget andet i samme prisrange, så er der for eksempel også Frienden her, som jeg tidligere har haft anmeldt her på kanalen. Den helt store forskel er selvfølgelig, at Frienden her den kører Zigbee. Så hvis man for eksempel skal have en røgalarm, der er lidt væk fra der, hvor man normalt har Zigbee-signal, så ved vi jo alle sammen godt, at Wi-Fi rækker lidt bedre. Ydermere har Shelly nogle andre fordele, men det kigger vi på senere. Hvis vi skal sammenligne Shelly'en med en anden Wi-Fi røgalarm, så er der for eksempel Netatmo her, som jeg også har herhjemme, men som man kan se på prisen, så er det lige pludselig en helt anden pris. Det Netatmo, de ligesom slår sig på, det er, at deres batteri det holder i de 10 år, som selve røgalarmen holder, så det burde ikke være nødvendigt at skifte batteri undervejs. Men ifølge specsene, der står Shelly'en til at skulle kunne holde strøm i 3 år, og med en samlet levetid på 10 år, så betyder det jo, at man kommer til at skifte batteri 3 gange. Til gengæld så har Shelly'en jo den fordel, at den kører lokalt, hvor Netatmo skal ud omkring en sky, så det er jo selvfølgelig en opvejelse, man skal gøre med sig selv, hvad man ønsker. Så lad os se at få den ud af pakken og se, hvad der er i. Der var en røgalarm, der var vi heldige. Og lad os se, hvad har vi mere hernede. Noget 3M-tape til at sætte den op med, og et par skruer. Og så noget manualværk. Og som man nok kan se på størrelsen her, i forhold til min mus, så er det ikke fordi den er synderligt stor. Heller ikke hvis man eventuelt ville have sammenlignet med den der Friend røgalarm, så er den lidt højere, men til gengæld lidt smallere. Men hvis vi sammenligner med Netatmo, prøv at se her. Prøv at se et monstrum. Der kan man jo tydeligt se, at hvis jeg lige skubber den tilbage her i forhold til kameraet, sådan der vil jeg personligt hellere skifte batteriet på gangen, og så have sådan en lille sød en her, i stedet for den her store klods. Og når jeg så ydermere kan få en, som for eksempel kan køre MQTT, og derved gå ind i alle mulige forskellige slags smart homes, og ydermere køre lokalt på mit netværk, i stedet for ud over en sky, så er Shelly'en her bare væsentligt mere tiltalende. Og den her, den er bygget på Hyman, så det vil sige, at selve røgalarmsdelen er fra Hyman, og selve smart-delen er så fra Shelly. Dermed kan vi også finde, hvis vi lige googler lidt her, så kan vi finde den her Hyman røgalarm, som så kører Tuya. Og hvis man ellers kan finde et sted at købe den, så er den noget billigere, men så er vi tilbage til, at den kører via Tuyas økosystem, og altså ikke bare lokalt på netværket, som Shelly'en gør. Og nu vil jeg så prøve noget, jeg normalt ikke gør, men jeg vil prøve at tilføje den her nye Shelly-enhed via appen, altså Shelly-appen. Og det er fordi i de nye devices her, der har de tilføjet Bluetooth, så det skulle være nemmere at tilføje. Og hvis ellers jeg kan få det til at virke, så virker det jo selvfølgelig som en lettere løsning, end at jeg forsøger på at forbinde til dens AP, og så sætte en IP-adresse og få den til at forbinde til det rigtige AP. Så nu prøver jeg på den måde, Shelly mener, det skal gøres. Jeg kan vide, om jeg kan gå ned i min kælder her, og plus en enhed her. Nej, det ved jeg ikke. Men jeg kan da i hvert fald sige add device der. Og så skal jeg lige have valgt mit netværk ned i kælderen. Sådan der. Og save password. Next. Add via Bluetooth. Så må jeg lige væk den her. Jeg siger 1. Hvor fanden er knappen henne? Den er der. 1, 2, 3. Så skulle den gerne vække den her Shelly her. Jeg prøver lige at trykke opdater her igen. Jeg har selvfølgelig glemt det vigtigste. Jeg har da glemt at sætte et batteri i. Skulle vi ikke lige se, om vi kan få den åbnet her? Der, der sidder et batteri i. Og der kommer også lys i, da jeg tændte for den. Nå, spændende. Se om jeg kan finde ud af at samle det her igen. Så svært så det ikke ud til at være. Sådan der. Scan igen. Der var den. Okay.
Og nu er jeg faktisk lidt spændt på, om jeg kan få den til at joine det wifi-netværk, som jeg gerne vil have den til at joine. Fordi det er primært nede i den anden ende af huset. Så det kan godt være, at jeg bliver nødt til at lade den joine et andet netværk i den her ende af huset, og så flytte den efterfølgende. Jeg prøver lige en gang at vække den igen, i tilfælde af, at den... det var lidt mange biber. Jeg skulle reelt set kun bruge 3. 1, 2, 3. Men den er jo ligesom vågen. Nå, nu blinker den grønt her. Så vågnede den også op på telefonen. Så det skulle jeg åbenbart. Device, bla bla bla, included, its IP-adress er 10.14.12. Jeg vil du tilføje flere? Nej tak. Næste. Og jeg ville gerne have den i kælderen. Der. Røgalarm. Ja tak. Done. Så var den der tilføjet. Det var jo alligevel dejligt nemt. Jeg skulle bare lige huske at vække den. På trods af, at den jo startede med at lyse op, da jeg havde batteriet ud og sætte det til igen. Så skulle jeg tydeligvis lige trykke 3 gange igen for at vække den. Det gode var, at den lige fortalte mig jo, da jeg tilføjede den, hvilken IP-adresse den havde fået. Og den havde fået den her 10.14.12.159. Så den kunne jeg selvfølgelig logge ind på her via en browser. Og så vil jeg faktisk gerne lige se, om ikke jeg kan sætte den op til at være en fast IP-adresse. Så vi går lige herinde under. Set static IP. Og jeg vækker den lige igen. Fordi nu stoppede den med at virke, mens jeg var i gang med at pille ved settingsene. Sådan der. Så har jeg sat dens IP-adresse, den har fået fra min router. Og så er det ved routerens IP-adresse som gateway, netværksmasken og en DNS-server. Det gemmer vi. Og så i mit tilfælde, der vil jeg også gerne lige overreservere den fast over i Unify. Så jeg hopper lige her ind i min router, over i enheder, sorterer lige efter uptime. A few moments later. Jeg måtte lige fjerne min static IP igen, fordi ellers dukkede den ikke op herover i min router. Og der vil jeg godt lige have reserveret IP-adressen først, så den ikke deler IP-adressen ud til noget andet. Så jeg vælger Fixed IP Address, Apply Changes. Og jeg kan jo passe det også lige kalde den for Shelly Smoke Killer. Sådan så den har et let læseligt navn i min router. Så sætter jeg den op igen. Static IP. 2 hours later. Nå, jeg har leget lidt rundt med det her, og det ser ud til, at hver gang, at jeg tilføjer en statisk IP-adresse til selve sensoren igennem dens webinterface, så mister den forbindelsen til nettet, på trods af, at jeg vælger de samme indstillinger, som den også har fået fra routeren af. Så nu kører jeg bare med DHCP-tildelt IP-adresse på selve Shelly Smoke her, og så har jeg den reserveret i min router, så den altid får den samme. Så må det være sådan. Vi prøver at kigge under Settings og Firmware. Nu mistede den forbindelsen igen. 1, 2, 3. Jeg synes, det er lidt spændende, at den ikke rigtig kommer med opdateringen her. For hvad delen laver den? I selve appen, der står der en opdatering. Så hvad så, hvis jeg trykker opdateringen fra appen af? Kan jeg vide, om det så sker? Okay, så jeg kunne aktivere opdateringen fra appen af, og så gik den rent faktisk i gang med at opdatere her. Det er måske lidt buggy. Jeg kan jo så håbe på, at der er nogle fejlrettelser, der bliver fikset med den firmware-udgave her. Okay, så er den opdateret. Spørgsmålet er så, om jeg kan sætte statisk IP-adresse på den nu, efter at jeg har opdateret firmwaren. Jeg kan jo prøve, og så kan vi jo se, om den dør igen. Og vi prøver. Ja, altså den sagde Save Settings. Så lad os lige prøve at gå det ind igen. Og nu står det der. Okay. Så efter firmware-opdateringen, så ser det ud til at virke. Nå, lad os så se, hvad har vi ellers her? Bluetooth. Og det ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal bruge til nu, for jeg har ikke noget ud over det her med at tilføje den nemt til netværket. Så ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal bruge det til. Cloud, ja, den er forbundet automatisk til Cloud, fordi jeg har tilføjet den via appen. MQTT, og det må jeg lige se, om det bliver nødvendigt. Det kommer an på, om jeg kan tilføje den nemt til henholdsvis Homey og Home Assistant. RPC tænker jeg ikke, vi kommer til at bruge. Det er også noget Remote Client Server Setup. Og så har vi noget Outbound WebSocket. Det tænker jeg heller ikke, vi skal bruge. Der har vi her Device Info, Reboot, Factory Reset, Time Zone. Den er fin. Authentication, Firmware. Okay, og nu foreslår den rent faktisk opdateret til en beta firmware. Det ved jeg ikke helt, om jeg tør. Men i det mindste fandt den ud af, at der var en firmware-opdatering nu. Så noget har de fikset. SSL-certifikater og debug. Hvad har vi her i overviewet? Vi har, om der er røgeleje og batteristatus.
Og så kan vi lave actions. Vi prøver at trykke på new action, bare for at se, hvad vi kan. Action name, og når alarmen gør ting, så send et webcall. Det er jo lidt som vi har haft før i de gamle firmwares på de gamle ting. Jeg undrede mig faktisk godt over, hvor den var henne i under settings, men den er så her i stedet for. Nå, så bliver det jo spændende, om jeg kan tilføje den til min homie her. Jeg går lige ned under kælder, siger ny enhed, og det er en Shelly. Nå, vi prøver her. Any device, bin, fortsæt. Og så må vi se, om vi kan finde en, der hedder Shelly Smoke her. Der var den. Shelly plus S Smoke. Use default icon. Og der kom så batteri, og hvad har vi der? Elektrisk spænding, om der er røgeleje og Wi-Fi-signalet, selve styrken. Inden vi så tester den, så må vi heller også lige se, om vi også kan få den nemt i Home Assistant. Og jeg tænker sådan set allerede, fordi alle de andre Shelly-enheder bliver tilføjet super nemt til Home Assistant. Så lad os prøve hernede, notifikationer, new devices, Shelly plus Smoke lige der. Jeg skal lige have vækket den igen. Sådan der. Så tænker jeg, at vi har fået en enhed. Shelly plus Smoke. Nu herefter jeg har fået tilføjet selve Smoke-alarmen ind i Home Assistant, så den ting, jeg lige bider mærke i, det er, at så vidt jeg kan se, så kan jeg ikke se noget som helst, der indikerer, om der er røg eller ej. Og det synes jeg jo er lidt mærkeligt. Det jeg så kan se, at den har fikset her for at få informationerne over i selve Home Assistant, det er på røgalarmen. Hvis vi lige virker den igen. Så nede under den her, der hedder Outbound WebSocket, der har den tilføjet den her, som er Home Assistant. Og ydermere, når nu jeg synes, der mangler noget, så kan vi se her, hvis jeg trykker på automatisering, gør noget når, så skulle der jo gerne være noget med, når alarmen bliver udløst, og det er der overhovedet ikke. Nu ved jeg selvfølgelig ikke med de nye Shelly her, om de både kan være forbundet til MQTT, samtidig med, at de også er forbundet til alt muligt andet hejs, fordi det var jo et problem med nogle af de gamle enheder. Men lad os da prøve. Jeg går lige ind her i min homie, ind i min MQTT. Det skal være brokeren. Og jeg laver lige en ny her. Jeg tænker, det bliver en midlertidig en, så vi laver bare lige en Shelly plus. Sådan der. Og så går vi over i den her over og lige tænder den, aktiverer den igen. Ind i settings, MQTT, enable MQTT, og jeg smider IP-adressen ind på min homie her, og password, one-on password, det var Shelly og Shelly. Reboot now, ja tak. Og så kan vi se med MQTT Explorer her, at der kom sådan en ekstra her. Og nu gik den i dvale igen. Nå, og jeg kunne se, at jeg skulle også lige have den der, der hedder Generic Status Update over MQTT slået til. Fordi så får jeg i MQTT Explorer her, der får jeg den her nede, hvor jeg får lige præcis de informationer, jeg gerne vil have. Jeg får også her om smoke-alarmen, om den er true or false osv. Jeg kan så vide, om jeg kan tilføje den via MQTT hernede. One eternity later. Nå, på trods af, at jeg rent faktisk får de rigtige events over i MQTT Explorer, sådan så jeg ved, at selve røgalarmen den sender de rigtige informationer, så ser det ikke ud til, at min MQTT-client i selve Home Assistant, den kan finde ud af at finde dem. Så hvis nogen af jer derude har et bud på, hvad jeg skal gøre for at få den ind i Home Assistant, så skriv endelig hernede i kommentarsporet, for udover at jeg synes, det kunne være interessant, så er der måske også andre, der kunne bruge det til noget. Nu putter jeg så lige MQTT Explorer herind, sådan så vi kan følge med i topicet her. Og så har jeg også den her over i Homie, hvor 7913, så kan vi stadig få besked herover, selvom at vi nu også har enabled MQTT. Så det bliver spændende. Jeg prøver med min røgspray og ser, om jeg kan gøre mig selv døv her.
er høj. Nå, man kunne heldigvis trykke på knappen og få den til at holde mund. Og nu havde jeg så lige så travlt med selve den larm, jeg havde her, så jeg fik ikke engang kigget på min skærm, om den skiftede status. Men jeg kan fornemme det, hvis jeg holder musen henover her, at det kun er nogle sekunder siden, at den rent faktisk har skiftet status. Og tilsvarende kan jeg også se herovre i MQTT Explorer, at den har skiftet status. Så min konklusion må være, at for mig var det super nemt at putte den ind i Homey. Og hvis du ellers kan løse problemet her med at få de rigtige MQTT topics over i Home Assistant, så burde det heller ikke være noget problem at få den til at virke der. Men som jeg har sagt før, så er der en grund til, at jeg kører Homey og ikke Home Assistant. Jeg støder tit på sådan nogle ting, hvor det bare er lidt for langhåret at prøve at få helt simple ting til at virke i Home Assistant. Men udover det, så er der vist ikke mere at sige, end at jeg skal huske at takke de her skønne mennesker, som er medlemmer på kanalen. Og så skal jeg takke alle de andre, som abonnerer på kanalen. Og så ses vi ellers bare en anden gang. Hej hej.